Næste rytter, vi skal se i Ridderhuset i Bundgaard Byg Intermediær 1 Kyr, er Karen Nielsen, som møder på Sana og starter på Holte Rideklub. Karen Nielsen er 31 år, og Sana er 8 år. Hoppe efter Blue Horstern Schufru med Leonardo 2 som morfar. I 2008 var de med i trøstfinalen ved finalen i Dansk Ridderforbunds Unghestechampionat for 6 års heste, og havde placering af nyhedsværd. I 2009 er det blevet til en anden plads ved distriktsmesterskabet distrikt 1, og en første plads i MA1 med 67%.
66,5%, dommer ved C 66,25% og dommer ved M 66,2%.